Hej Claus. Det er så Home of Nordic Tapas. Jeg har bestilt et stykke tærte for bare at se om det var lidt tyndt. Herovre der ligger Mamma Mia. Der er der en del mere hyggeligt. Det ser meget koldt og klinisk ud her. Meget flot display. Meget flot. Egentlig god service så videre, men der, som du kan se, er der helt dødt. Men jeg synes egentlig, der ser rigtig pænt ud her. Og jeg har lidt svært ved at sige, hvor meget der er at lave sådan en lørdag. Men der mangler nogle borde, helt klart. Så du ikke servere det her, så have 20 sædepladser eller 30. Der er også tomt her bag ved mig. Der er en etage op, så det er her, hvor alle folk går ud til parkeringspladsen. Så der burde være en... ja, man burde sige, at der burde være en masse kunder, der kommer forbi her. Men det kan du selv bedømme. Displayet ser egentlig okay ud derovre. Jeg kan prøve at zoome lidt ind herfra, hvor jeg sidder. Der ser rent og pænt ud. Jeg ved ikke, hvor lang tid den har været åben. Den ser meget ny ud. Og priserne var der sådan nogenlunde deroppe på displayet. Der er ikke rigtig noget menukort. Jo, det er der. Det låner jeg med hjem. Jeg sender det til dig. Nå, men det var alt. Hej.